dette special har vi besøg af Karen Timmermann. Hun er professor ved DTU Aqua i kystøkologi, og så er hun medlem af Biodiversitetsrådet, som jo er det her råd, der er nedsat af regeringen af landets førende eksperter inden for biodiversitet. Og vi snakker om øh, havet, vi snakker om de kystnære farvande og hvordan det går med dem. Vi snakker blandt andet om kvælstof og hvordan fjorden egentlig ville se ud, hvis ikke der havde været så meget menneskelig påvirkning og forurening og fiskeri og ballade. Og så snakker vi lidt om bundtrål og muslingskrab og hvad det har af betydning på øh, liv, når man ligesom på den her måde går lidt hårdt til det med fiskerimetoderne. Til sidst så spørger jeg også Karen, hvad hun ville gøre, hvis hun havde enevel og kunne øh, fuldstændig egen rådet uden at nogen stop, gør noget for at fikse hadet. Hvad vil hun så gøre? Og så tager vi også lige krystalkuglen frem en gang og kigger ud i fremtiden og kommer med en forsigtig prognose fra professoren. Velkommen til den dyriske tips podcast special. I dag med besøg af Karen Timmerman. Tak skal du have. Karen, velkommen til. Tak. Mange tak, fordi du vil være med. Du er øh, professor ved DTU Aqua, altså Danmarks Tekniske Universitet. Ja. Og så har du øh, specielt dit område, det er kystøkologi. Øhm, nu bliver jeg lidt nysgerrig, fordi man starter jo ikke, det er jo ikke fordi, man kommer ud af 9. klasse, og så er du professor. Nej. Der er jo ligesom en vej derover, og man skal lige tage en bachelor, og så tager man en special, så typisk tager man også en PhD, og så en postdoc, og så kan det være, at der er et... Jeg var ja, lige jungt, og så lektor, og så bliver du professor på et tidspunkt. Det kan, der er mange varianter, men hvad har du mest fokuseret på igennem din vej op til professoratet? Har du sådan et kerneområde? Jeg har hele tiden fokuseret på havet, mm. øh, og faktisk også på det kystnære miljø. Og det var, øh, tror jeg, mest af praktiske årsager. Det er en meget nemmere at lave eksperimenter, øh, når det er tæt på kysten. Mm. Øh, så jeg startede faktisk med miljøfarlige stoffer mm. øh, og orme. Ja. Orme i havbunden, mm -hmm. øh, og hvordan de kunne omsætte det her øh, olie, mm -hmm. olieforurening. Øh, og så skiftede jeg over til næringsstofforurening, mm -hmm. øh, men stadigvæk i det kystnære miljø. Er der orme i havet øh, Der kan lave olieforurening øh, om til noget andet. Øh, ja, altså det, det er der. Der er sandorme og børsteorme, som kan grave rundt i bunden og sørge for, at de bakterier, der kan nedbryde de her komplekse olieforureninger eller oliestoffer, øh, at de får bedre vilkår til at gøre det. Okay, så i virkeligheden, når der kommer olieudslip, så burde man flyve ud med sådan en helikopter og bare dumpe en masse af de der ormene, altså, ja, man det? Sådan fungerer det ikke, men, men man kan sige, at det er bakterierne, man gerne vil have til at kunne nedbryde de her olieforbindelser. Øh, øh, og de har det bare bedre, når havbunden har det bedre, mm -hmm. øh, og ormene er med til at sørge for, at havbunden har det godt. Lidt ligesom regnorm på land? Fuldstændig ligesom regnorm på land. Som rumster lidt rundt og sørger for nogle af de ting, der ligger langt op, kommer lidt længere ned? ilder lidt og grave nogle tunneller, hvor der kan være... Okay, fedt. Mm. Og så er du medlem af Biodiversitetsrådet. Yeah. Ja. Som jo er et råd, der er nedsat af regeringen, af de øhm, Danmarks største eksperter på biodiversitet inden for forskellige områder. Så der er nogen, der har lidt noget til land, så, så er der nogen, der har noget til vand, så er der nogen, der sidder lidt med økonomi. Og der forestiller jeg mig, at din post er meget af det kystnære. Det er rigtigt. Og det er også det, vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om presfaktorerne. Vi skal snakke lidt om, hvordan det danske hav har det. Og så skal vi snakke lidt om også, hvordan det her kommer til at se ud i fremtiden. Der er jo sat nogle skibe i vandet, kan man sige, og der sker en masse ting på det her område. Og så skal vi høre dine, ja, dine tanker om det. Og så på et tidspunkt til sidst, Karen, så spørger jeg dig også, øh, hvad du ville gøre, hvis at du bare havde fuldstændig ene og alt magt, og du var sådan. Ja, yeah, det var dig, der bestemte 100%, og så får du simpelthen lov til at komme med et bud på, hvordan man redder det hele. Hvad siger du til det? Åh, oh, det er skønt. Fedt. Jamen lad os starte helt overordnet. Karen, hvis vi kigger på de danske kystnære farvande, og for min skyld kan vi også godt gå lidt længere ud, øhm, hvordan har det det egentlig så? Øhm, ja, det har det skidt. Mm. Øh, og det har det skidt øh, særligt i forhold til, hvordan det burde være. Mm. Og når jeg siger, hvordan det burde være, så er det i forhold til det man kunne kalde en relativt upåvirket øh, tilstand. Ja. Øh, og for danske farvand skal vi faktisk rigtig langt tilbage, øh, fordi der jo har været fiskeri og alt sådan noget i rigtig mange år. Mm. Der har også været næringsstofforurening i rigtig mange år. Så det danske farvand er rigtig, rigtig presset mm. i forhold til en situation, hvor der ikke rigtig var nogen menneskelig påvirkning. Øh, så det var på den lange bane. Der har vi mistet arter, vi har mistet levesteder og de levesteder der findes nu mm. er i dårlig tilstand. Okay. men også på den lidt kortere bane vi kunne sige i de sidste 20 år. Der er det også blevet værre. Mm. Og det er det ikke så meget fordi ikke så meget på grund af næringsstofforurening og og trålfiskeri og sådan noget, men faktisk fordi vi begynder at se effekterne af den globale opvarmning i havet. Så på den korte bane er det også blevet værre. Hvis vi så skal tage de lidt positive briller på, <laughs> ja, så kan man sige, at havet har faktisk, man skulle ikke tro det, men det har faktisk haft det lidt værre, end det har det nu. Øh, fordi tilbage i 90'erne, 80'erne og 90'erne, der var næringsstofforureningen faktisk meget større, end den er i dag. Mm -hmm. øh, og dengang så vi udbredt ildsvind. Øh, vi ser det også i dag, men dengang var det rigtig slemt. Øh, der var fedtemøg, der var rødnende alger. Øh, der var husene langs fjorden var jo stort set værdiløse, fordi det lugtede så meget. Så på den måde har det været værre. Så er der bare kommet den øh, ekstra ting endnu, der ligesom er, at nu er det ikke bare næringsforurening, øh, nu er det også, øh, at det bliver varmere i havet, og som jo så kan gøre, at de her ælger, og alle de her ting, bliver endnu værre, og der er endnu mindre ild i varm vand. Så det er bare sådan... Man troede lige, man havde løst lidt af problemet, og så kom der lige sådan et, et eftersvirp der. Ja, altså man kan sige, at øh, et varmere hav i sig selv mm. øh, er med til at forvære de problemer, der er, for eksempel med næringsstofforureningen. Mm. Men hvis vi fik næringsstofforureningen ned ja. og fik øh, et mere robust økosystem, mm. så ville effekten af den globale opvarmning være meget mindre. Ja. Og man kan tage et eksempel som torsken, mm -hmm. øh, som jo er øh, desværre stort set øh, væk fra de interdanske farvanden. Mm. Den er øh, sandsynligvis følsom over for temperatur. Mm. Øhm, og det vil sige, at den foretrækker køligere vand. Normalt vil den jo gå ned på de dybe øh, havområder, hvor der er køligere vand, mm. men der er ildsvind. Så ah. der kan den ikke være. Ja, okay. Men hvis ikke der var ildsvind, så kunne den jo trække derned mm. og have det fint der. Okay, så den har ikke rigtig noget sted at gemme sig mere? Nej, det har den ikke. Og så har der også været et må man sige, rimelig kraftigt fisketryk på den i rigtig, rigtig mange år. Det har du også, ja. Så øh, der har vi bare efterladt en decimeret bestand i et habitat, der er ødelagt. Præcis. Ja, det er, ikke, det er jo ikke så smart, hvis man gerne vil være torsk. Nej. Når nu du snart siger, øh, at man sammenligner, at man kigger tilbage på et relativt øh, uforstyrret hav, hvor man kigger, det er sådan her, det ville være, hvis ikke at vi mennesker havde lavet ballade. Øh, hvordan er det data, man har fra fortiden? Hvor langt tilbage kan vi kigge? Øhm, og er der andre steder, vi kan kigge hen, der minder nok om de af danske farvand, til, at vi kan sige, som er uspoleret forholdsvis, hvor vi kan sige, vi kan godt sammenligne Danmark med det her og sige, at så meget er gået tabt i Danmark. Øh, vi har historiske kilder, ja. øh, og for, for eksempel for ålegræs har vi fantastiske optegnelser fra omkring slutningen af 1800-tallet til begyndelsen af 1900-tallet. Øh, og, de, og de viser, udbredte ålegræsenge, så har vi også for, for fiskebestande og for, for skalddyrsbestande, har vi også nogle historiske kilder, som viser, at det var et helt, helt andet hav, der var øh, før mennesket ligesom begyndte at sætte alvorligt ind øh, i påvirkning af havet. Så der er noget evidens. Med hensyn til at kigge rundt i verden, mm. øh, så og det kan godt være, fordi jeg er lidt biased, men de danske fjorde er bare så unikke. Yeah. Øhm, så det er virkelig få steder, vi kan kigge hen mm. øh, for at se noget, der minder om. Yeah. Øh, og det, der gør dem unikke, det er den her øh, bløde sandbund, mm. det er det lave vand, øh, og det er, at vi ikke har nogen klippekyst. Oh, oh, yeah, okay. øhm, så, yeah. så det er faktisk virkelig få steder i verden, hvor man har noget, der ligner. Mm. Øh, USA har lidt på deres østkyst, øh, men så begynder det at stoppe der. Og det er jo så vel at mærke, at de her fjorde, det er dem, der er allerhårdest ramt nu af de her forskellige, ja i hvert fald af udvaskningen af næringsstoffer jo. Så der kan man sige, at vi ødelægger noget super unik natur, som nærmest kun findes i Danmark. Det gør vi. Ja, det er da ikke nogen bare så smart, kan Nej, det er det ikke. Øhm, og det er jo også derfor, at vi har en forpligtelse til at, at, få det tilbage igen. Øhm, og der er ikke noget, der tyder på, at vi ikke kan få det tilbage igen. Hvordan så havde ud, hvis vi kigger tilbage på ja, det danske hav og de danske fjorde, før at der kom den her menneskelige påvirkning? Kan du tegne et billede af, hvordan det så ud dengang? Øh, dengang der var vandet øh, ret klart. Hmm. Og det betød, at vi kunne have undervandsvegetation, altså det vil sige ålegræs øh, og tang, de langlevede tangplanter, øh, kunne vi have ud på dybder på 15-17 meter. Øh, og det er jo noget mere end de tre meter, vi har i dag. Det er der, vi er i dag. I de kyst, kystnære farvande er det, ja. Ja, okay, ja. Og, og det er jo en af de helt vigtige habitater for, øh, for, for de kystnære fisk og for mm -hmm. de kystnære dyr. Uh, det er de her tangskov og ålegræsenge, uh, hvor, ja, det giver føde, det giver mm -hmm. skjulesteder, det giver opvækst, gode opvækstvilkår, uh, og de er jo stort set forsvundet i dag. Og hvordan med, hvis vi kigger på fiskebestanden dengang, også før vi ligesom begyndte med industrielle fiskeri og alt det her, hvor, hvor levende var havet. Det ville man betragte som et mylder af liv dengang. <laughs> altså der var simpelthen bare meget mere biomasse i havet. Både af store fisk og også små fisk, bunddyr, alt var der bare meget mere af. Det er simpelthen sådan et overflød, Det ville vi betragte som i dag, ja. Ja, okay, ja. Men det er jo fedt, fordi at på den ene side er det lidt trist, at det er øh, store dele af det er gået tabt. På den anden side er det lidt fedt, fordi så ved vi jo, hvad vi kan vinde igen, hvis vi ligesom øh, ved det. Nu snakker vi meget om det her med de her næringsstoffer, og vi snakker meget om kvælstof, og vi snakker meget om fosfor. Og altså, jeg er jo biolog jeg har jo i gymnasiet, kan jeg huske, også på biologiuddannelsen, at sådan noget kvælstof der, det er altså helt naturligt, at det findes ude i økosystemerne, ikke også? Der er jo nitrogenfixerende bakterier, der sidder i rødderne på legumerne, og der kommer at blive fixeret nitrogen, når der er lynedslag og sådan, så det er da helt naturligt, det har der været der hele tiden. Hvad er, hvad er problemet? Kvælstof og fosfor, det er naturligt, og det er helt nødvendigt øh, for liv. Mm. Øhm. Man kan sige, at for meget af det mm. giver problemer. Yeah. Og det gør det også på landjorden. Man kan sige, man man, man gøder jo øh, jorden for at dyrke planter, mm. øh, fordi de skal bruge det. Øh, og det er også det, der sker i havet. Når man øh, gøder på land, og det så ryger ud i havet, jamen så vokser planterne. Mm -hmm. Og i havet er det altså bare øh, havets ukrudt, det er de hurtigvoksende øh, alger, mm. som øh, kommer til at dominere. Og de ligger op i overfladen. Det er der der er masser af lys, og så skygger de for alt andet og dræber det liv der er nedenunder. Mm -hmm. Så det er simpelthen mængden af næringsstoffer der er et problem. Det er ikke næringsstoffet i sig selv der er et problem. Gør de det samme kvælstof og fosfor eller fungerer, hvad, hvad kan man sige hvad er, der en, hvad er forskellen på de to hvis man kan sige det sådan altså, hvis der er rigtig meget kvælstof vi man udleder til havmiljøet, hvad gør det versus hvis man udleder rigtig meget fosfor? Kvælstof og fosfor er begge to det, man vil kalde essentielle næringsstoffer. Det skal planterne have for at kunne vokse. Mm -hmm. Så på den måde har de lidt samme funktion. De har selvfølgelig fuldstændig samme, øh, forskellige funktioner inde i cellerne. Mm. Men, men algerne skal bruge begge dele for at kunne vokse. Men deres kemi er meget forskellig. Og forskellen på dem, den primære forskel er, at fosfor forsvinder ikke af sig selv. Det bliver der? Det bliver i miljøet. Okay. Det kan ikke forsvinde. Mm. Det kan kvælstof. Kvælstof forsvinder af sig selv. Det er jo ikke af sig selv, fordi der er nogle bakterier, der omdanner det til frit nitrogen, som bare stiger op til atmosfæren igen. Men det vil sige, at det forsvinder af sig selv. Og jo længere tid det er i miljøet, jo mere af det er forsvundet. Og Det vil sige, at man kan se, når man så kommer fra kilden, som vi kunne sige var det danske land, og rykker os ud mod det åbne ocean, så bliver der mindre og mindre kvælstof i forhold til fosfor. Fordi kvælstoffet forsvinder af sig selv. Okay. Og det vil sige, jo længere vi kommer ud i det åbne USA, mm -hmm. jo mere kvælstofbegrænsende bliver et økosystem. Okay. Og det er derfor, når vi kigger på de danske søer for eksempel, så snakker vi stort set aldrig om kvælstofproblemer. Vi snakker om fosfor. Ja. Fordi det er der, der er fosfor faktisk et begrænsende næringsstof i søerne. Men så når vi kommer ud i det kystnære og endnu mere i det åbne, mm. så bliver det kvælstof, der bliver øh, den begrænsende faktor. Helt sikkert. Og så, jo længere man så kommer ud i havet, jo mindre et problem vil det så blive. Fordi at der, også sige, der er mere gennemstrømning, og man kan jo fortønde de her ting meget mere. Ligesom man kan, når man kommer med ting ud fra Keminova, ikke? hvor du bare kan fortønde. Du kan ud af alt. Ikke? Det er jo ligesom, når man laver glasur. Ha havet sletter alle spor. Det var en myte, man troede på øh, for nogle dekader siden. Øh, ja. Og det er jo ikke sådan. Havet sletter ikke alle spor. Der er... Øh, ja, der er øh, tegn på, eutrofiering stort set alle steder. Det her, vi har hørt meget om det her med, at øh, kvælstoffet og fosforen kommer fra nogle forskellige steder. Og nu er det jo ligesom blevet forholdsvis meget øh, slået fast, at det kommer fra landbruget. Vi kan se, at landbruget i Danmark, det er jo ikke nogen hemmelighed. Hvis vi satte os i en bil nu, Karen, kørt og kørte herfra til Skagen, så vil vi se marker det meste af vejen. Jeg Marker, de skal gødes, og noget af det her gødning, det vil jo så vaske ud, og så ender det i de kystnære farvande. Men jeg så forleden, at der var lavet en undersøgelse, noget rundspørgværk, der viste, at 48 procent af danskerne, de tror, at den primære årsag til kvælstofforurening, det er overløb og spildevand. Ja. Yeah. Og hvad tænker du om det? Man kan sige, at det, det har i hvert fald intet med de data at gøre, som findes øh, for de danske. Altså, vi har rigtig godt styr på kvælstof og fosforkilderne til de danske kystnære farvande. Øh, og de opgørelser, vi har, de viser på landsplan, mm. at, øh, at for eksempel sådan noget som overløb, øh, som kommer, når det regner rigtig, rigtig meget, og rensanlæggene ikke kan følge med, øh, det står for omkring 1-2 procent af den samlede kvælstofudledning øh, til kystvandene. Det er jo ingenting. Ej, det må jeg sige, det. Er ikke det store. Ja. Så er det rigtigt, hvis man for eksempel går til et sted som Øresund, mm -hmm. øh, som jo har København som opland. Øh, der er andelen af regnvandsbetinget udløb noget større, og den er måske mellem 10 og 20 procent øh, af den samlede udledning. Mm -hmm. Så det vil selvfølgelig variere lidt, men det er en virkelig lille del øh, af udledningen til de kystnære farvand, der kommer fra de her regnvandsbetingede øh, udløb. Okay, men så et anden, en anden en, man hører tit i debatten, det er, og den kommer særligt fra Landbrug og føde, Fødevare, de har fremført den her mange, mange, mange gange, med at det er altså også et meget stort problem, fordi at der kommer alle de her næringsstoffer fra vores naboland. Så altså alle de lande, der ligger op langs Østersøen, og Estland og Litauen og... Letland og selvfølgelig Polen, altid Polen, og vel egentlig også Tyskland. Og måske endda lidt svært, at der kommer sikkert noget fra Og Finland har sikkert også gjort noget. Det er alle andres skyld end Danmark egentlig. Øh, og Danmark ja, gør jo alt, hvad vi kan jo selvfølgelig. Øh, men det er de andres skyld. Hvad, hvad med det? Er der noget hold i det? Nej, det er der ikke. Æh, det, der er i de kystnære danske farvande, mm. det kommer primært fra Danmark. Æh, og vi er tilbage til det her med, at... jamen jo tættere på en kilde vi kommer, jo større betydning har den kilde. Øh, Østersøen, det er rigtigt, der kommer rigtig meget kvælstof og fosfor igennem de danske farvande øh, med Østersøvandet, mm. øh, men det kommer i så fortyndet form, så det faktisk er med til at fortynde de danske kilder. Okay. Og det er jo også derfor, man kan se, at i yderfjordene, er tilstanden bedre, end den er i inderfjordene. Simpelthen fordi det bliver blandet op øh, med Østersøvand og Nordsøvand, øh, som har en lavere koncentration. Så, så det bliver blandet op af det her. Så er det jo rigtigt, hvis det nu var fuldstændig rent vand, der kom fra Østersøen, mm. så kunne det jo bidrage til at blande de danske kilder endnu mere op, altså ja. fortynde dem endnu mere. Mm. Så det vil selvfølgelig gavne øh, de danske farvand, hvis koncentrationen i Østersøen falder. Øh, men man kan ikke sige, at det er det, der er årsag til den dårlige tilstand. Øh, det er måske noget lidt andet, hvis vi snakker Flensborg Fjord, hvor tyskerne jo også har direkte udledning til Flensborg Fjord. Måske også det sydlige Lillebælt, mm. hvor de tyske kilder er tæt på. Så der kan vi måske snakke om, at der er et bidrag der. Så der er simpelthen så lav koncentration af de her næringsstoffer i det vand, der kommer fra Østersøen, sammenlignet med de koncentrationer, der er i Danmark, at man næsten kan sige, at de faktisk hjælper lidt med at rense eller få de danske den danske forurening. Det vil jeg slet ikke være bange for at sige. De store oceaner de bidrager til at fortønde de danske kilder. Man kunne så håbe på, og det er også nødvendigt, de skal fortynde det endnu mere. Hvis nu vi tager sådan et best case scenario her, og vi forestiller os, at de danske kvælstofudledninger, de stopper øjeblikkeligt. Hvor lang tid vil der gå, før at de danske fjorder så bliver gode igen, og vandet bliver klart, og at der kan komme ullekræs på noget dybere end 3-4 meter? Vi vil kunne se effekterne stort set med det samme ikke på ålegræsset, men på mængden af alger i vandet. Og det er ligesom første skridt til at få et bedre havmiljø. Det er, at vi får mindre algevækst. Mm -hmm. og det vil nærmest kunne ses med det samme. Så vil vi også kunne få klarer vand. Mm -hmm. Og ålegræsset er altså en noget langsomlig plante, så det vil tage noget tid før den kom tilbage og helt ud på de store dybder. Hvis så at den øh, kommer tilbage, og algerne forsvinder, og det ligesom bliver renere, vil alle de her arter, der så er enten reduceret kraftigt i antal, eller som i nogle tilfælde nok vil være forsvundet fra danske farvand, vil de kunne komme tilbage? Altså tror du, de vil finde ind selv, komme ind med vandet op fra Skærak og så selvfølgelig ned igennem Kattegat af, og indfinde sig i de danske kysten af farvand igen, så at man kan sige, økosystemet kan hele sig selv? Du kan godt høre, jeg har jo været uden til mange konferencer nu, og vi snakker, der er alt, man snakker altid regenerativt. Regenerativt, regenerativt. Så vil det regenerere? Ja, altså, øh, det har vi jo ikke nogen, vi har jo ikke lavet det eksperiment, men man kan sige, der er intet, der tyder på, at det ikke skal kunne lade sig gøre. Mm -hmm. øh, og fordelen ved havet er, i modsætning til på land, at vi har strømningerne, øh, og mange af organismerne, de spreder sig øh, i et lavstadie, op i, altså op i de frie vandmasser, mm -hmm. og det vil sige, at spredningen går rigtig hurtigt. Det er jo tit et problem på land, at det tager 10 år eller længere tid før en art får ligesom flyttet sig nogle ja, meter. Ja, ja. Ikke? Det ser man altså ikke i havet. Det kan flytte sig rigtig hurtigt. Øhm, og det vil sige, at der er mulighed for, at de kan indvandre igen ret hurtigt, når bare miljøet og levestederne er på plads. Hvis vi nu tager ud, og vi tager en, øh, en, en vandprøve op i, lad os sige, vi er ude i Gattegat for eksempel, og ja, vi hørte lige op, og så smider vi det ind under mikroskopet en gang, og så kigger vi på hvad for nogle laver vi ser. Hvad vil vi se øh, af laver, der kommer ind? Hvad er det for noget der ligger op i den vandsøjl? Er det bare sådan et bredt udvalg af alle mulige forskellige arter der er i deres helt lille stadie? Øh, altså der vil være rigtig mange arter øh, man kan se også med, med for eksempel med e DNA. Mm. Øh, det vil der være. Øh, og, og, og mange af dem, øh, og det vil være ja, muslinger, fisk, øh, planter, alger, øh, alt muligt, bakterier og virus, øh, det var der være. Øh, og, og det man ser tit, det er, at de er sådan set ikke, de er oftest ikke spredningsbegrænsede. Øh, Nogle er selvfølgelig, men, men mange er ikke, øh, men de er levestedsbegrænsede. Altså det vil sige, de kan ikke sætte. Mange mm. af dem skal ligesom have et levested at være på, øh, så de har et, et stadie, hvor de er i vandfasen, men så på et tidspunkt i deres livsforløb, så skal de være i nærheden af bunden. Øh, og hvis bunden ikke er i orden, jamen så kan de ikke øh, vokse og leve. Det minder mig lidt om, når ude på både, der finder man tit æderkopper. Jeg, det, jeg tænker, de har kun sprede sig ved det, at de gør æderkopper. Har du set det, når de er helt små, og så laver de sådan et tråd ud, sådan en svævetråd, og så flyver de op. Der kan være æderkopper i flere kilometers højde, ja. hvor de flyver rundt. Jeg hvad med alle dem, der lander i hadet? Ja. Ærgerligt, mand. Ja. Done. Det er jo ligesom de, de laver, der så kommer til Danmark, hvor de gerne vil lande på noget en eller anden Østers Bank eller noget, og så møder de bare en fuldstændig gennemtrålet ja. mudderbund. Ja. Så er det også bare ærgerligt. Det er bare ærgerligt, ja. Og hvis der er for meget af den slags, hvor det ikke er muligt for, for dyrene at slå sig ned og leve, mm. jamen så, så gør de det jo ikke. Det og så får vi jo færre af dem. Ja. Har vi nogen steder øh, i... Det er de danske farmer, hvor man ved, at øh, biodiversiteten er højst. Eller er højere end andre steder. Jeg tænker lidt ligesom, hvis vi kigger på. Vi har jo hotspottene til land hvor man sådan har kortlagt, man ved jo simpelthen så meget om distribution af fugle og pattedyr og dels krybdyrpadder, så man kan lave nogle kort, hvor man kan sige, her der er der flest arter, og her der er mest biodiversitet. Ja. Og vi ved, ved til Havs, så siger man lidt sådan, at vi ved, at der er Jampart over ved Papua New Guinea, uh, der stikker det af, ikke? over i der. Har man noget tilsvarende for Danmark, hvor man ved, at lige her, der er, altså, der er smæk på lyderarterne? Øh, på den... At, at den store, I det store billede har man det sådan, at i de kystnære områder burde biodiversiteten være rigtig høj, mm. øh, simpelthen fordi øh, kompleksiteten af levestederne er stor. Mm. Altså, der kan være mange arter. Øh, og ellers er det i nærheden af strukturerne, øh, altså det vil sige stenrevne, boblerevne, øh, den type øh, strukturer, der er biodiversiteten høj. Et stenrev, det, er vi, det kender vi. Det, er, det gør vi jo nok ikke, de er jo væk de fleste af dem. Så er der jo til gengæld kommet stienbror. Æh, hvad, et boblerev, hvad er det? Jamen, det er noget, der er dannet, øh, fordi der er gasser, der trænger op, øh, og så laver det sådan nogle strukturer. Mm. Øh, det ligner ja, man kan sige, det ligner lidt måske en gigantisk øh, svampestruktur. Okay. Sådan lidt, øh, som står nede på bunden af havet? Ja, ja, ja. Øh, og de kan blive rigtig store. Øh, så kommer de op, og, så, og det er jo hårdt substrat, mm. øh, og det der er der mangel på i de danske farvand. Øh, og det vil sige, så kan alle de dyr og planter, som kræver noget fast øh, at stå fast på, øh, de kan leve der. Og det er der helt fødekæder, der så er afhængig af. Har vi nogle af de boblerev? Er det noget, vi har tilbage stadig? Ja, det findes, og de er fredet i klasse. Den højeste klasse, man kan komme i. Er det sådan noget blødt, stenagtigt? Nej, man... det, det ville være hårdt. Okay. Mm. Nå, vildt nok, men det er jo det, man kan sige. Det, vi ser det jo ikke så meget, når det er nede under havets overflade, og særligt hvis det er nede på havbunden, så ser vi det ofte overhovedet ikke. Jeg tror også, det er en af grundene til, at vi behandler hadet så ekstremt dårligt, som vi behandler det, at der der kan der altså slippe afsted med det. Det er jo blevet brugt som en losseplads, ja. øh, og, og det har det jo gjort i generationer. Hmm. Øh, og en, en del af det er selvfølgelig, at vi ikke kan se konsekvenserne af det øh, før mange år efter, eller når vi kigger ordentligt efter. Ikke? Mm -hmm. Hvis nu vi lige bliver ved det her med så med havbunden og hvordan vi behandler havet og sådan, så kommer vi jo nok ikke udenom os at snakke bundtrål, fordi det er noget, vi gør os ret meget i i Danmark. Øh, hvis vi kigger mellem 2010 og 2012, så trålede vi, så var omkring 58 procent af det danske territorium det var påvirket af bundtrål, hvor at Ja. Er ja, ikke 2010 og 2012, vel? fordi 58 procent, det tror jeg er sådan, det er over en hvad, 6-årig periode, 10-årig periode. Altså det er på endnu kortere tid. Du sagde 10-12. Nå ja, 10-22. <laughs> ja, okay. Så er jeg med igen. Det er ja. mig, der sidder og råder rundt. 10-22, ja. Ja, det er rigtigt. Så er det simpelthen, og det er, så, altså, øh, det er jo over halvdelen, altså det er jo lige knap to tredjedel, der simpelthen bliver påvirket af det her bundtrål. Og hvad er det, det gør ved øh, hadets liv? Uh, man kan sige, at det, det, det påvirker selvfølgelig de dyr, der lever på havbunden. Ja. Uh, og, og det vil det gøre, uanset uh, hvad for en fisketype uh, eller fiskeredskab det er, og hvad for en bundtype det er, hmm. så har det en påvirkning på, på havets uh, dyr eller på dyr. Uh, så er der nogle typer redskaber, der har en større effekt, og nogle uh, bundtyper, der er mere følsomme. Men... Det, det har alt sammen en negativ effekt på på biodiversiteten af havbundens dyr. Mm -hmm. øhm, derudover så, så har øh, bundslæbende redskaber også den effekt, at det kan vivle sedimentet op, øh, og det vil sige, at du får, får vivlet... Øh, både uorganiske ting op i vandsøjlen, som kan være ildforbrugende, men du kan også få vivlet organiske forbindelser op, som også er ildforbrugende, men derudover kan frigive næringsstoffer. Så du har denne her, altså både den her direkte fysiske effekt på bunddyrene, men også den her effekt af, at du får frigivet nogle ildforbrugende stoffer, og også nogle næringsstoffrigivende stoffer. Så øh, det vil få være øh, ildsvind? At, ja, at det, det vil man nok ikke kunne måle, men du kan i hvert fald sige, at det øger øh, vandets ildforbrug, og det er ligesom den første komponent i at få forværret ildsvindet. Okay. Så kan man sige, at øh, altså bundtrål har mere end bare sådan en, en lokal betydning for havmiljøet, lige der, hvor man tråler, altså i selve trålsbordet? Ja, altså den lokale effekt på bunddyrene vil være ret lokal, der mm. hvor redskabet rammer. Ja. Men partikeleffekten, altså når du får vivlet stofferne op, den vil være på en lidt større skala. Men jo ikke altså ikke mange kilometer væk. Vi snakker bare et par hundrede meter nok, så... Det vil ja. man nok godt kunne måle, ja. Øhm, hvordan, hvad, vi har jo ikke så meget trål mere i de helt kystnære områder i Danmark. Har vi det? Æ, ikke trålfiskeri, men, øh, men der vil være muslingeskrab. Mm. Det, det foregår på, på meget lavt vand og øh, ret kystnerd. Og Hvad har hvad det for en betydning? Muslingeskrab øh, har, har ja, samme effekt som de bundslæbende redskaber. Det påvirker selvfølgelig øh, havbunden der, hvor det er. Mm. Æ, men der er vi inde i en zone, hvor man også kan risikere at ramme ind i ålegræs eller øh, makroalger. Øhm, det kan man jo ikke på dybere vand det findes ikke der ja, klar, det er. Øh, og så har det jo, så, så går man jo efter øh, de organismer som også danner substrater, altså hård substrat øh, nemlig muslingerne eller østersene øh, som jo også er levesteder for andre arter øh, så, så på den måde har muslingens grab en effekt øh, på det kystnære ja for det er jo lidt det der er med nu, nogle af de ting vi snakker om før med boblerev og med stenrev det er jo ikke øh, levende organismer men der kan vel godt være nogle af de her såkaldte biogene rev, som jo består af noget levende østers eller muslinger eller et eller andet. Og altså, hvor meget har de... Det er jo ikke noget, der fylder så meget mere, så vidt jeg ved, for hvor skulle de være hen? Vi tråler over det hele, men hvor meget tror du, de vil fylde? Hvor vil vi se, hvor, hvor stor en ting vil Østers og muslingbanker være i Danmark, hvis vi lige slappede lidt af med det bundslæbende fiskeri? De historiske kilder viser, at der har været rigtig meget, både blå der har været hestemuslinger, der har været østers. Og det kan man simpelthen se, fordi skallerne er bevaret. Så når man graver ned igennem havbunden, mm. så kan man se lag med, med skalddyrskaller. Så det har været rigtig udbredt. Mm -hmm. Øh, årsagen til, at det måske ikke er øh, udbredt længere, det er ikke kun trålfiskeriet, men det er jo også, at vi har øh, meget mere ildsvind, for eksempel. Det kan, mm. det kan de her skalddyr øh, jo heller ikke øh, klare. Nej, det er klart. Æm, så, så der er i hvert fald noget, der tyder på, at vi har fået meget færre af de her biogene rev, altså egentlige banker, øh, som er sammenlignet, levestedsmæssigt er sammenlignet med, med stenrev. Ja, og vel lidt forestiller jeg mig, er den danske eller nordiske pendant til koralrev? Ja, det kan man også godt kalde det ja. Det kan jeg da godt forestille mig, hvis der skulle være fiskeyngel for eksempel. Ja. De gider da ikke være ude på i sådan noget åbent farligt vand, hvor der kan de jo ikke gemme sig, og der bliver man jo spist. Så er det der federe at være inde og pusle rundt i et rev, hvor man kan gemme sig lidt. Det er det i hvert fald. Og der er jo mange skjulesteder i sådan en muslingebanke eller østersbanke, er, hvis man er en lille fiskelov. Ligesom i ålgræs. Ja, ligesom i ålgræs. Man skal ja. så bare passe på, at man ikke bliver suget ind af muslingerne, ikke? fordi de filtrerer jo vandet, okay. så der skal man lige undgå at blive spist. Der er simpelthen naturen er bare stor og farlig. Ja, det er den. Men mindre du er en blåval, og der kan man sige, at der er den jo også været stor og farlig, og hvis du er en blåval, kalder den også farlig. Ja. Der er ingen steder, man er hele. Nej, det er der ikke. Hvis vi lige kigger på de danske marineområder, mm -hmm. så er der jo nogle forskellige beskyttelsesordninger, der skal. Sørg for, at de har det okay. Kan du ikke kan tage os lidt igennem, hvad er det for noget beskyttelse, vi prøver at lave til havs, og lever vi egentlig op til de ting, vi skal leve op til? Altså, jeg kan tage det sidste først. Ja. Øh, nej, vi lever ikke op til. Jeg tror simpelthen ikke, der er noget natur- og miljøbeskyttelsesdirektiv fra EU, som vi lever op til. Til havs? Ja. Okay. Øh, og, og et af de ældste, vi har i EU, det er det, der hedder øh, Habitatdirektivet. Mm. Og det er det, som laver Natur 2000-områder, både til havs og til på land. Mm. Øhm, og der har vi øh, en del faktisk marine øh, Natur 2000-områder, og ingen af dem øh, er i gunstig bevaring, det man kalder gunstig bevaringsstatus, som er ligesom målet i Habitatdirektivet. Okay. Øhm, dårlig start. Dårlig start, Ja. Yeah. Og derudover så er der øh, ja kommet så er der vandrammedirektivet selvfølgelig mm -hmm. øh, som skal sikre de kystnære farvande. Så har vi fået havstrategi direktivet mm. øh, som skal sikre både de åbne og de kystnære havområder. Mm -hmm. Æh, så er der øh, EU's biodiversitetsstrategi det er den nye, det er. Det er den nye, ja. og som skal, en af de vigtige ting i den, det er det her med, at vi skal have 30 beskyttede områder og 10 strengt beskyttede områder. Mm -hmm. Og så er der kommet en helt ny forordning, og en forordning, det betyder, at det går direkte ind i dansk lovgivning. Der er ikke noget med nogen, der skal fortolke noget som helst. Det her ryger ja. direkte ind i dansk lov. Den er lige blevet vedtaget, og det bliver rigtig spændende at se, hvad der egentlig står i den. Fordi den lægger også op til, at nu skal at naturen både i havet og på land beskyttes endnu mere. Og man skal også sørge for aktiv genopretning ud over den her passive genopretning, som går ud på at reducere presfaktorerne. Okay. Men man ved så ikke, nu ser du, den, det bliver spændende at se, hvad den indebærer. Er det fordi sådan, sommerferie og alting, vi har ikke noget at kigge på det, eller er det fordi, at det ikke er officielt endnu? Det, det, er, fordi den er svær at læse øh, okay. og svær at forstå. Hvad, altså, hvad er det egentlig, der står øh, i den? Er der nogen deadline for de her ting? Er der noget, hvor vi siger, prøv her øh, I behøver ikke leve op til det i morgen. Det er sådan, I får lidt tid at løbe på. Er der nogen deadlines, Karen, hvor vi kan se sådan, ja, hvor du hvad, det bliver i 32 eller 34 eller 27, og så klapper fælden. Og hvad sker der, hvis vi ikke lever op til de her ting, som vi jo så allerede ikke lever op til? Øh, man kan sige, habitatdirektivet, Habitaldirektivet, øh, som jo er det ældste naturdirektiv, mm. øh, det har ikke nogen deadline. Det er ikke nogen deadline? Nej. Er der nogen straf, hvis man ikke lever op til det? Nej. Og det er det, EU har set, at det var jo en major mistake. Ja, det lyder fordi, lidt slatten til. Fordi nok kan man sige, at alle regeringer jo gerne vil have gavnet naturen og forbedre biodiversiteten og alt sådan noget. Mm. Skål taler der rigtig mange af. Ja. Øh, men hvis der ikke er en deadline, ja. så sker der ingenting. Så er det bare en frivillig aftale. Ja. ja. Så Habitatdirektivet har ikke nogen deadline. Og derfor er der ikke sket noget som helst. Ja, okay. Vandramdirektivet har en deadline. Den hedder 27. Mm. Ja, det vil sige, den hed jo 15. Men man kunne rykke den til 21, og så kunne man i aller yderste nødstilfælde rykke den til 27. Det er så der, vi er nu kan vi lige holde fast på den i to sekunder? Mm. For vandrammedirektivet, var den første deadline i 15 eller lå der også en før det? Nej, jeg husker det, som om den første deadline var i 15. Og den klarede vi så ikke? Nej. Og så, udsked, og så skete der jo også noget andet i 15, hvis jeg ikke husker helt forkert. Der var jo lidt noget med en landbrugspakke, der kom der, hvor der skete lidt på kvælstofområdet. Var der ikke det? Og der var en minister, der vist nok blev nødt til at gå af. Jo, Altså i 15 kom den daværende regering ud med en fantastisk aftale, som mm -hmm. både kunne gavne landbruget ja. og gavne miljøet. Sådan. Man kunne få lov til at landbruget kunne få lov til at gøde mere, mm -hmm. og samtidig ville miljøet få det bedre. Hvordan kan det lade sig gøre? Ja, det kunne det så heller ikke. Ah. Æm, så, så det var derfor, der kom meget polemik øh, på det tidspunkt, og der var en minister, der måtte øh, gå af. Der var pyntet på på regnskaberne. Okay. Øh, og det har jo også vist sig efterfølgende, at vi har ikke fået den miljøforbedring, øh, som egentlig lå i aftalen, at der skulle komme. Nej, og det er jo det, der er sådan lidt kontroversielt og meget ny viden for os nu her, Karen, at når man skader miljøet, så har det det med at få det værre og ikke bedre. Ja, det er jo ikke måske ikke den helt store overraskelse nogle af de her ting, man gjorde dengang i 15, med at rulle randzonerne væk, det her med, så må du gøde bare helt, du må nærmest gøde i vandløbene, og de her forskellige ting, man gør. Hvorfor er det så, at man ikke kan rulle det tilbage? Nu tænker jeg, at vi snakker så meget om det med kvælstof. Her det sidste år har det virkelig været på tale. Altså, hvorfor er det så, at man ikke... Altså, når det er så nemt at rulle væk, hvorfor er det så, at man ikke bare kan sige, prøv at så lad os gøre det igen. Vi begik jo tydeligvis en fejl. Det kostede en minister jobbet. Kan vi ikke lige sådan rette op på vores fejl? Det er som om, at man bare siger, nej, nej det har gjort, vi kan ikke ændre det, selvom vi lige har ændret det. Ja. Øh, så er vi inde i de enkelte virkemidler. Hvad er det for nogle virkemidler, man kan bruge? Mm. Øh, og der er, øh, der er lige kommet en ny trepartsaftale, som også øh, ligesom prøver at sige, hvordan skal vi regulere, sådan, så vi får mindre kvælstof ud. Øh, om, og renszoner er et vigtigt virkemiddel. Øh, faktisk særligt måske for fosfor. Mm. Øh, så, det er vel et af de virkemidler, man kan tage i brug, ligesom at lave våde områder og den slags ting. Men i princippet, jeg tror ikke, der er noget til hende. Jeg ved i hvert fald ikke, der er noget til hende for, at man bare kunne gøre det. Altså, at man kunne regulere sig til et bedre havmiljø. Der er nok der er én ting, der står til hende jo. Det er jo nogle interesser. De kan jo være, men det er jo så det De kan jo være spærre at bokse med. Så bokser vi jo ikke med miljø mere, så bokser vi jo med mennesker. Yeah. Det, kan være, det kan tage lang tid yeah. til noget. Det, det, og det er klart, øh, man kan sige, at dengang var problematikken med, med rensonerne, at det var svært at vide, hvor er åen henne, og hvor, meget, hvor er rensonerne så henne, og alt sådan noget. Det, så det var åbenbart en bøvlet reguleringsform, mm -hmm. øh, men, men relativt effektiv. Så i 15 led vi ikke op til vandramdirektivet. Nej. Og i 21 der led vi så heller ikke op til vandramdirektivet. Nej. Hvilket der nok også skyldes, at vi ikke har gjort noget. Det er i hvert fald, jeg vil sige, det er nok ikke en kæmpe overraskelse, at, der ikke er, altså, at vi ikke har noget mål. Nej. Det er det ikke. Jamen, men, men, så har der været mulighed for at få lidt dispensation og lidt udsættelse og lidt sådan. Så var der jo også noget med, at der blev stillet nogle spørgsmålstegn ved, om nogle af de her beregninger, der kom fra nogle forskellige forskere, hvis nok blandt andet dig, hvis jeg ikke husker helt forkert, og de markager og nogle andre, I kommer med nogle beregninger og siger, at kvælstofsituationen forholder sig på den her måde, og så kommer øh, regeringen, og hvis nok Landbrug Fødevare siger, prøv lige at høre, vi vil nok lige have en second opinion på det her. Altså, øh, hvor mange gange, hvad tror du, der skal til, før at de vil stole på jer forskere, som sidder som eksperter på de her områder, og ikke vil prøve at forhale processen igen og igen, jeg, jeg tænker, det er et relativt kendt lobby lobbyvirkemiddel, øh, at man prøver at forhale øh, beslutninger, som man ikke er interesseret i. Mm -hmm. øh, og det kan man jo gøre, så lang tid den går politisk. Øh. Ja. 27, der kommer vi ikke til at leve op til vandramdirektivet heller. Nej. Ja. Og det er ligesom så langt, som vi har kunne øh, få lov til at trykke den præsten. Og så siger vi så, hvis jeg ikke husker helt forkert, står der i treparten, at vi så skal leve op til det i vandremtigtid i 2030. Øhm, ved du, må vi det? Eller er det noget, vi skal ned og spørge de voksne om lov om i EU nu, eller hvordan? Det skal vi spørge EU om lov til. Hvis vi skal have lov til at udskyde nogle mål, så skal vi spørge EU om lov. Og sådan som det ser ud lige nu, så giver EU kun lov, hvis det er det, der hedder naturgivende omstændigheder. Altså det vil sige, hvis vi ikke kunne gøre for det, okay. øhm, at ja. Og, og det vi ikke kan gøre for, det er for eksempel, at det tager tid for naturen øh, selv at ligesom få helbredt sig selv eller mm. og, eller regenerere sig selv. Øh, så fra vi implementerer et virkemiddel, til vi får reduceret kvælstofudledningen til havet, til havet ligesom begynder at vise tegn på forbedring, der det kan der gå tid. ja, det ja. kan tage tid. Og der vil man få givetvis få, noget, få lov til at, at udsætte. Men jeg, jeg tvivler på, at man kan få lov til at udsætte selve implementeringen af virkemidlerne. Og det er jo en vigtig ting. Uh -huh. Jeg skal jo ikke huske den der næste gang, hvis der er, jeg har en deadline. På nu at høre. Det tager tid, ja. for jeg får sat mig ja. og åbnet computeren og begynder at skrive og drukket kaffe. Ja. Det tager tid. Det, det tager tid. Det tager altså bare tid. Hvad tænker du ellers om øh, den her treparts aftale? Kan. Øh, på kvælstofområdet tænker jeg, at det er de rigtige øh, virkemidler man har fat i. Ja. Øh, og det vil sige, man man tænker i, at landbruget, landbrugslandet kan ikke fylde så meget, som det gør i dag. Mm -hmm. Det er ikke nok at regulere hvad man, hvad, hvad man gør på den enkelte mark. Man skal simpelthen have færre marker. Ja. Øh, og det er den eneste rigtige vej frem. Mm -hmm. øh, vi skal have vi skal have øh, omlagt øh, markerne til noget andet, øh, som ikke forurener lige så meget. Og det vil sige skovbrug, natur, vådområder, den type ting. Så øh, men det måske ikke kan, vil det være et stræk at sige, at det er for os ikke nødvendigvis helt i mål, men det er i hvert fald et skift over i den rigtige retning. Det er sådan, jeg ser det. Øh, og derudover har landbrugs- eller trepartsaftalen også fokus på implementeringen af det, man så vedtager. Mm -hmm. øh, og det er jo en af de ting, der har haltet rigtig meget i ja. den tidligere regulering. Ja. Det er, at man har sat sig nogle fine mål, man har skrevet det ned på noget papir, mm. der ser meget officielt ud, ja. og derefter der er der ikke sket noget som helst. Nej. Det er jo også det, og der kan man jo blive helt så snart, der er et stykke papir, hvor der er et stempel oppe i hjørnet, hvor der står regeringen og alting, og det er underskrevet af ministre, så bliver man jo næsten sådan helt, at oh, de voksne så jo god for det. Præcis. Og så står der i virkeligheden sådan noget, at oh, så vi kan de her, det her, måske og åbner for genforhandlinger, og man er sådan, at oh, det er Christiansborg snak, de har styr på det. Hvor det måske i virkeligheden bare lidt er at købe sig lidt tid. Ja, og der synes jeg faktisk, at treparten ser ud som om, der er virkelig fokus på, at det skal virke. Mm -hmm. øh, og der er faktisk også skrevet ind, at Ja, man ved jo godt, at det her med omlægning af landbrugsjord, det kan ja. godt tage noget tid. Ja. Og det er ikke noget, med, at man så kan få, lade være med at gøre noget, indtil det sker. Nej, mm. så skal man lave noget på marken. Ja. Øh, og det kan man så hæve igen, når det andet virker. Mm. Så det vil sige, der kommer noget, det ser i hvert fald ud, som om der kommer noget regulering, som gør, at vi kan få reduceret kvælstofudledning, også på den korte bane. Det er jo det, det er jo gode takter. Jeg håber, at vi bliver meget positivt overrasket med det her. Ja, når jeg, er sådan, jeg, jeg bliver så snart, jeg ser, at der er øh, landbrug, fødevare venstre, og så, så står og kalder det en god aftale, så er jeg sådan, uha, når de kalder en aftale god, så plejer det ikke at betyde, at den er så grøn. Men omvendt kan man sige, at der er jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er kommet meget mere på dagsordenen, det her med at havet har det ret stramt. Og det er begrænset, hvor lang tid, at regeringen, Øh, kan lade være med at gøre noget. Altså, hvor mange gange, at Magnus Højne skal, have tæsk for at kalde sig hadersminister, og så at man ser at hav, bare er fuldstændig smasket til. Ikke? Så jeg tror også, det er sådan, de er presset så langt ud nu, at nu bliver de sgu nødt til at gøre noget, og så bliver det så det her, hvor at, man kan sige, det var fedt, hvis de gjorde mere, men det er jo det, så bliver det lige pludselig politik. Og der, øh, ja. ja. altså jeg synes i hvert fald, med den historik, vi har i Danmark, der er det vigtigere at komme i gang, mm. end det er, om det slutmål, man har, er det fuldstændig rigtigt. Ja, den kan jeg godt, det er en god pointe. Ja. ja. Så det, det, er simpelthen, det, nu skal kvælstofniveauerne ned. Ja. Den vil jeg huske næste gang, også hvis der er nogen, der kalder det en historisk aftale og alting, så siger sådan, ja, det er faktisk overhovedet ikke et mål, men var det flot, at I er begyndt at prøve. Ja, Præcis. den er god. Karen, nu kommer der et af de store spørgsmål. Jeg har to, to store spørgsmål tilbage, faktisk. Og det første af dem, det er, hvis nu at vi forestiller os det her med, at øh, du havde simpelthen bare bestemmelseskraft den, Det banker på døren, og så står øh, Lars Løg Rasmussen og Mette Frederiksen, og øh, Toslund Poulsen, og, øh, Kron, Kron, og kong Frederik står der sgu også, og hele balladen står der og siger, hvor du hvad, øh, kan du får, skulle lige lov til at bestemme fuldstændig 100%, hvad der skal ske med det danske hav, og der er ikke nogen, der siger nej eller stop. Hvad vil du så gøre for at rette op på det? Så vil jeg sige, at kvælstofniveauerne skal ned, mm. og det skal de fra i morgen. Ja. Øh, det vil være det allervigtigste. Mm. Øh, dernæst så vil jeg sige, at den fysiske forstyrrelse øh, i kystvandene, at det vil sige selvfølgelig bundslæbende redskaber, øh, klapning, råstofindvinding, udvidelse af havne, alt sådan noget, det skulle vi også have reduceret. Øhm, og så til sidst, der vil jeg sige, hvis vi lige kunne få stoppet den globale opvarmning. <laughs> <laughs> Jamen, det er ikke for meget at kræve. Ja. Fordi det vil gavne rigtig meget. Altså, det vil hjælpe os. Ja, også, og nu vil jeg jo ikke øh, komme ind og skulle forstyrre, fordi nu har du enevel, så jeg blander mig selvfølgelig ikke. Men hvis jeg nu sendte et brev, hvor der stod, hvad med Keminova og RGS Nordic og alle de her ting, skal vi ikke også lige måske sætte en prop i et rør eller to, eller lige... Og det skal vi selvfølgelig. Vi skal ja. ikke bruge havet som låseplads. Øh, man kan sige, at med de miljøfarlige stoffer, øh, de, dem vil vi ikke have i miljøet, og de skal ikke være i miljøet. Og vi kan se, at det giver effekter, øh, både på, på dyrene, men især også på os mennesker. Det har også en sundhedsrisiko øh, for os. Mm -hmm. øh, så det skal selvfølgelig stoppes. Og det leder lidt op til det sidste spørgsmål, som jo er, hvad tror du egentlig, der kommer til at ske fordi nu, ser, nu kommer vi til at reducere kvælstofudledningerne. Der er spørgsmål om det er nok, øh, men vi reducerer dem i hvert fald. Og de er allerede reduceret i forhold til for 20-30 år siden. Så det går jo langsomt, men i den rigtige retning. Og det ser ud til, efter alt at dømme, at vi nok også kommer til at se noget begrænsning for bundslæbende fiskeri i en eller anden størrelsesorden. Så må vi se, hvor meget det bliver. Så nogle af de her presfaktorer, dem reducerer vi. Men så samtidig, så er der jo den måske største presfaktor efterhånden, som det kommer det måske ikke til at være, altså øh, global opvarmning. Hvor meget tror du, det kommer til at fylde, hvis du kigger og skal ekstrapolere, hvad vi har set nu fra de sidste par årtier? Hvordan tror du så, at kommer til at have det i de kommende årtier i Danmark? Jamen det kommer, hvis ikke, hvis ikke vi får virkelig hurtigt forbedret havmiljøet, mm. øh, det vil sige, vi får, får reduceret ildsvindet, ja. øh, jamen så får det det værre og værre og værre. Mm. omvendt kan man sige, hvis vi formår at få skabt et rimelig godt, robust havmiljø, mm. så kommer klimaforandringer ikke til at betyde det vilde. Okay. Er det det med, at øhm, hvis vi har et økosystem, der er totalt hemmet, altså sådan et klods med jordtårn, der er faldet, så kan det ikke en skid. Der er ikke noget resiliens. Præcis. Men, øhm, ja. Og det vil det være. Man kan sige, at klimaforandringer vil selvfølgelig altid have en betydning i forhold til, hvad er det for nogle arter, der kan være her. Hmm. Så vi vil se en en anden arts sammensætning. Ja. Men vi vil ikke se et dødt hav, hvis det ellers er robust. Og det er det, vi skal have skabt. Vi skal have skabt et robust økosystem. Og et robust hav, så det kan modstå øh, de, de negative effekter af klimaforandringerne. Og i den her robusthed, der ligger det med, at den er meget divers, så der er, det kan gå i mange retninger. Og der er mange tangenter, der kan blive spillet på. Lidt som, hvis jeg lige må drage her, nu laver jeg en sammenligning. Det er lidt ligesom, hvis du tager BB King, Stor Bluesmusiker, død for et par år siden. Hvis du tager gitaren fra ham, han kan ikke spille andet. Nej, det er jo ikke så vidt, ja. jeg ved. Øh, så tag print, tag gitaren fra ham, så hopper man bare videre. Han Præcis. kan spille på det hele. Præcis. Og det er lidt det samme, hvor at et BB King har... Altså det er et, et, vi har, hvor vi har smadret økosystemet. Et Prince har... Det er robust, resilient. Økosystemerne er gode. Ikke dermed sagt, at Prince er bedre end BB King. Du synes det faktisk ikke, han er, men han kan spille på flere instrumenter. Det er sådan et hav, det kan stå imod, når der kommer sådan en klimakrise. Det kan det. Mavepuster. Det kan det. Og det, vi selvfølgelig ikke skal gøre, det mm. er at lave diger. Altså, vi får jo mm. øh, Og det vil sige, hvis vi går rundt og laver diger, mm. jamen, så mister vi kystzonen. Så forsvinder den jo. Okay. Øh, fordi så, så bliver der for dybt øh, inde ved, inden ved, ved øh, kystlinjen, ja. øh, og så, så kan vi ikke have... Det er oliegræs, vi skal have. Vi kan ikke have de makroalger, vi skal have. Så vi skal selvfølgelig lade være at lave diger hele vejen rundt. Så, så det er også et modsvar på klimaforandringerne, som vi ikke skal lave. Øh, vandet skal have lov til at kunne brede sig ind øh, på land. God pointe. Ja. Karen, øh, det bliver de sidste år. Du skal have tusind tak, fordi du vil være med. Det var en fornøjelse. Det var det.